Jeg vil gerne fortælle om de undersøgelser, som man skal igennem, hvis det er, at man får konstateret livmoderhalskræft. Man kan få konstateret livmoderhalskræft på flere forskellige måder. En stor del af de kvinder, der får livmoderhalskræft i Danmark, fanges faktisk i screeningsprogrammet. Det vil sige, det er via den prøve, du får taget fra livmoderhalsen, når du bliver indkaldt til det hver tredje år hos din egen læge. Hvis den prøve den giver mistanke om livmoderhalskræft eller mistanke om celleforandringer, så vil du blive henvist til en gynekolog. Gynekologen vil tage nogle vævsprøver fra livmoderhalsen, og hvis de vævsprøver viser celleforandringer, vil han lave en keglesnit fra livmoderhalsen. Nogle gange er det sådan, at det keglesnit viser, at der er kræft i livmoderhalsen. Hvis der er det, så vil du blive henvist til en af de tre afdelinger i Danmark, der undersøger dig yderligere for livmoderhalskræft og om livmoderhalskræften har spredt sig ud over selve livmoderhalsen. Det vil være meget sjældent, hvis du har fået konstateret din livmoderhalskræft via et keglesnit, fordi det vil ofte være en meget lille tumor, vi finder der. Den anden indgang i vores kræftprogram, det er, hvis det er, man har symptomer og henvender sig til egen læge. I de tilfælde vil din egen læge under den gynækologiske undersøgelse se, om der er en egentlig kræftknude på selve livmoderhalsen. Hvis der er en kræftknude på livmoderhalsen, så vil du blive henvist direkte til en af de tre afdelinger, der behandler livmoderhalskræft i Danmark. Her vil man gå videre med et undersøgelsesprogram, hvor du får lavet en omfattende helkropsscanning, og den helkropsscanning vil finde ud af, om der er tegn på spredning af din sygdom. Du vil også få lavet en grundig undersøgelse, gynækologisk undersøgelse, ofte i fuld bedøvelse, hvor at der deltager både en ekspert i kirurgisk behandling af livmoderhalskræft og også en ekspert inden for strålebehandling og kemoterapi. Når vi samler trådene, altså fra undersøgelsesprogrammet med scanningen og med den grundige gynækologiske undersøgelse, vil vi sammen kunne finde ud af, hvilken behandling der er bedst for dig.